Hvad fokuserer du mest på i de fysiske øvelser? Altså, vi har ikke meget vægttræning. Det har vi ikke. Det kører vi måske i perioder, kan vi godt gøre det 2 gange om ugen, ellers kører vi 1 gang om ugen. Vi kører ikke meget overkrop. Nej. Vi kører mere det hedder core. Og core, det er omkring hofte og lyskner og sådan noget, og ben. Det er der, vi har valgt at tage planken med som en af de fysiske øvelser, fordi at den styrker både ryg og mave, og det er rigtig vigtigt med fodbold. Så derfor vil vi vise nu, hvordan den ser ud. Hvad for en position, altså forsvar, angriber og midtbane, skal mest have styrke? Men altså, der er vel tendens til, at en af midterforsvarerne gerne skal have noget fysik. Nu snakker vi med den tidligere gruppe omkring dansk-engelsk fodbold. I engelsk fodbold er jeg sikker på, der er det for langt de fleste klubber meget vigtigt at have 2 meget fysisk stærke. Ja. I Danmark er der stadig tendens til, at de skal have noget fysisk styrke. Altså, du ser generelt ikke små midtstopper. Så det er også, altså det er som regel det, at du har nogle af de fysiske stærke. En helt lille klub har sat sig også på, at hvis man har 1 eller 2 angriber, en af dem i hvert fald også er fysisk stærk. Og så har man plejer at sige, dem der skal ligesom bolderobre. Ikke også? Og det er midtstopper. Angriber, det kan være for at komme fri. Og så er der som regel også noget omkring central midtbane, som i hvert fald den ene af dem, det man kalder 6'eren, defensiv midtbane, han er også bolderobre. Han skal som regel også have noget fysisk kraft. Okay. Og det er ligesom de vigtigste. Hvad sagde du? Altså, hvad bruger I mest? Det må nok være squat-øvelsen. Det er fedt. Det ved jeg sikkert. Kan du selv godt lide? Det er ikke noget, jeg har gjort så meget tidligere, faktisk. Jeg kom fra en klub, hvor at der ikke var så stor fokus på styrketræning i Lundby. Og så kom jeg til Randers, hvor der var rigtig stor fokus på det. Og det er så taget lidt med videre herover. Og i takt med, at vi også gør det en del i klubben her selv, så lægger det egentlig naturligt til mig. I fysiske øvelser har vi valgt en af øvelserne, som styrker dit løb. For eksempel 2 og 2, hvor man løber fra den ene kejl til den anden, hvor man spurter. Og så laver man forskellige øvelser i løb. Vores øvelser hedder par, og det ser sådan ud. Hvor meget fylder fysisk øvelser i jeres daglige træning? Ikke voldsomt meget. Vi har i dag kører vi det, der hedder core, fordi der var kamp i går. Ja. Nu har vi kamp igen torsdag, og vi har også kamp igen søndag, så vi kommer ikke til at køre noget vægt. Altså vægttræning er det, der belaster kroppen allermest. Ja, okay. Så derfor kan man lave en opbyggende fase, og det gør man ofte i januar og februar. Så gør man det også, når man ligesom kommer tilbage på ferie. Men spillerne selv i ferie kører de også styrketræning. Altså, det er ikke sådan, at de bare ligger stille i 3 uger. Ja, vi har taget en spurtøvelse med, hvor det er 1 mod 1, og man skal løbe ud, man skal løbe op til midten, så kommer tilbage igen, så kommer frem igen, og det gælder også for om at komme først. Og det ser sådan her ud. En anden form for løb, i stedet for intens løb, eller spurtløb, kunne være, at man løber 5 km på en halv time, og det ser sådan her ud. Ja, så er jeg kommet til holdets øvelse, og det er 15-15, og det går ud på, at du har 15 sekunder til at løbe et bestemt antal meter, og så har du 15 sekunders pause, og det skal du så gøre 15 gange. Og det er en løbeøvelse, som gør, at du både skal løbe forholdsvis hurtigt, og du skal også gøre det i lang tid, og du har meget, mange få pauser, og det er sådan her. Den næste øvelse er en serie, hvor du skal lave 1 englehop, 2 armbøjninger og så 5 mavebøjninger. Og den øvelse er rigtig god, fordi den styrker både arme, ben og mave. Den ser sådan her ud.
hjælper de øvelser, så I laver på at forbedre jeres teknik? Ja, det gør de. Ja. Vi træner os som sagt næsten hver dag, nogle gange to dage, ja. To gange om dagen. Og det er jo selvfølgelig for at forbedre teknikken. Vi er også et hold, som rigtig godt kan lide at spille teknisk fodbold, så lige her i OB er det også et sted, hvor sådan noget som teknik har rigtig stor fokus. Laver I sådan tit tekniske øvelser til træning? Ja, næsten al træning, der er tekniske elementer. Og ofte er det lidt tidligere på ugen. Og meget af vores, det man kalder funktionel teknik, det kan jo være sådan en teknisk aflevering. Ja. Det er sådan, man har sådan meget fokus på det, altså noget, som vi skal bruge om søndag. Det er ikke sådan noget med at stå og kaste til hinanden, og nu skal du sparke med højre ben. Det er sådan lidt mere en spilrelation. Men det fokus på, det er den tekniske del. Ja. Det vil sige, at de øvelser, I laver, det er nogen, I kan bruge til kamp? Det er det, vi forsøger, men altså, ja. Altså der er sådan, man pasningsøvelser for eksempel, der kører vi meget af det, vi kalder pladsspecifikt. Sådan, så nu når vi skal lave tekniske pasninger til hinanden, jamen, så højre bak, han står nogenlunde i sådan, det behøver ikke at være på fuld bane, vi gør det, så var vi ligesom korter den fulde bane ned på en kvart, og så har alle deres positioner, og så laver vi nogle bevægelsesmønstre, noget teknisk, de afleveringsvinkler og sådan noget, som de normalt kommer ud for. Så det er også, ofte gør vi det også sådan pladsspecifikt. Så har vi nogle enkelte tekniske øvelser, som er mere som en gymnastisk del. For eksempel en dag som i dag kunne vi godt have kørt nogle tekniske øvelser, fordi det er restitution. Ja. Man siger, her kører man meget lav niveau på træningen, og så er det lidt gymnastisk og lidt leg med bolden. Men generelt så er det som siger pladsspecifikt, og det er noget, vi kan bruge til kamp. Ja. Ja. Sådan en yndlingsøvelse sådan inden for teknik? Vi laver mange tekniske øvelser her til træning. Og det er jo hovedsageligt trænerne, der står for vores tekniske øvelser. Så det er ikke som sådan noget, vi selv bestemmer. Personligt så laver jeg ikke lige for tiden noget teknisk træning efter. Så ikke lige pt. Nej. Ah, okay. Og hvorfor er det sådan vigtigt at have god teknik som central? Jamen altså, hvis du spørger Kent, så siger han jo, at han synes, at hvis du ligesom skal komme rigtig langt i fodboldverdenen, så skal du have en god teknik. Så skal du have måske noget af det lidt ekstraordinære, hvor at sådan noget som fysik og så videre er noget, der måske er lidt nemmere at bygge på. Hvor at teknik, det er noget, der selvfølgelig kræver rigtig hård træning, men også at man er født med den i det. Okay. Den første øvelse, det er, hvor man er 1-1, og så gælder om at komme forbi den anden og lægge bolden på stregen. Den anden øvelse, det er, hvor man er 4-2 i en firkant, og så er der to i midten, der skal tage bolden fra de fire andre, og så bytter man, når man har fået bolden. Den tredje øvelse, det er, hvor man altså, skal aflevere til en i midten, så får man bolden igen, og så skal man skyde ud i siderne i mål. Okay. Den her øvelse, den kaldes 1-2, og der handler bare om at spille til hinanden. Y-øvelsen går ud på, at person nummer 1 spiller bolden til person nummer 2. Person nummer 2 lægger den af til person nummer 1.
som så spiller den op til person nummer 3. Person nummer 3 spiller den så ned til person nummer 2, som er løbet imod bolden, og lægger den af til person nummer 3, som tager den med i løbet og bag køen. Som I kan se, spiller person nummer 1 bolden til person nummer 2, får den tilbage, spiller den til person nummer 3, person nummer 2 lægger den af, og person nummer 3 tager den med i sit løb. Person nummer 1 spiller den til person nummer 2, får den tilbage ud til nummer 3, som spiller den til nummer 2, og som spiller nummer 3 igen, hvor nummer 3 så tager den med i sit løb. Jeg vil nu forklare op ned op øvelsen med afslutning. Person nummer 1 spiller bolden til person nummer 2. Person nummer 2 lægger den af til person nummer 1, som så skyder den i dybden. I mellemtiden er person nummer 3 løbet, tager bolden med sit løb, løber ind i feltet og afslutter. Person nummer 1 spiller bolden til person nummer 2. Person nummer 2 lægger den af til person nummer 1, som spiller den i dybden til person nummer 3. Person nummer 3 tager den med i sit løb og afslutter.